Vi vil nu fortælle lidt om livets udvikling og de geologiske tidsperioder. Vi starter med et referat, hvorefter vi går igennem tidsperioden kronologisk. Det eneste sted i hele universet, hvor vi ved, at der er liv, det er faktisk på jorden. Man kan så sige, at hele vores jordklode den er fyldt med liv. Vi har både liv i vand og i bjergene, men også her, hvor vi går nu på jorden. Selve jorden blev dannet for 4,6 milliarder år siden gennem en udvikling fra en gassky, som simpelthen blev trukket sammen grund af den her tyngdekraft. Den her gassky indeholdt både støv og gas, men også tungere grundstoffer, som er dannet i en supernova. I starten var jorden flydende grundet den høje temperatur. De her tunge grundstoffer af jern, de sank så ind mod midten af kernen, mens de lettere sten og klipper, de begyndte at flyde ovenpå. Den her proces, den varede ca. 600-700 år, og jorden blev til en fast form, hvor den havde en overflade. Jordens atmosfære blev så skabt 500 millioner år efter jordens dannelse. Dannelsen bag, det var de her gasser fra vulkanudbrud og andre processer, som var med til at skabe den første atmosfære, som bestod af kuldioxid, brint, metan, svovlilt og ammoniak. I starten var jorden udsat for et stort bombardement af meteoritter og kometer. Man siger, at det er de her nedslag, som har haft betydning i forhold til dannelsen af atmosfæren og oceaner. Forskerne de mener også at spille en rolle, at specielt kometerne, der indeholder store mængder af vand og organisk materiale. Det kan blandt andet være medvirkende til livets byggesten på jorden. For 3,8 milliarder år siden, kort efter jorden blev fast, er forskere sikre på, at det første liv det er opstået. Det er altså den her viden, man er kommet frem til ud fra de ældste klipper, som man har fundet på jorden i Grønland, som er 3,8 milliarder år gamle. Her er der fundet spor af prokaryote bakterier, hvor cellerne ingen kerne har. Fundet af de ældste bakterier, som man er i stand til at identificere, er omkring 3,5 milliarder år gamle fossiler. Heriblandt er der bakteriemotter, stromatolitter, som indeholder disse bakterietyper. Bakterierne de blev fundet i Vestaustralien og Sydafrika. Der opstod for 2,7 milliarder år siden der opstod de allerførste cyanobakterier. Forskerne mener altså, at det er de her, der stammer tilbage til 3,5 milliarder år siden. Det var de her cyanobakterier og blågrønalger, der har været med til at producere alt den oxygen, vi har i atmosfæren i dag. I nutiden, der er det planterne, der producerer mest ilt. Uden det her planters ilt, vil de iltforbrugende mekanismer ikke kunne være opstået. Og de her cyanobakterier, de eksisterer også stadig i dag. De findes blandt andet ved de varme kilder, som for eksempel kunne have været i USA ved Yellowstone, men også på havbunden. Den geologiske tidsperiode. Det starter i prækambrium, som foregår fra 4.600 millioner år siden til faktisk 700 millioner år siden. Det her jorden dannes, og de første tegn på liv stiger der. Der er de ældste kendte fossiler, f.eks. som stromatolitter, og de første celler, som har en cellekerne, eukaryoter, bliver også dannet her. Hvis man går videre, så kommer kambrium, som foregår fra 570 millioner år siden til 505 millioner år siden. Det er her, der begynder at komme bløddyr, og der kommer større, flercellede leddyr. Og de primitive forfædre til hvirveldyrene er der. Det dem kalder den kambriske eksplosion. Ja, og så fra 505 til 438, der har vi til Ordovicium. Og det var så her, at de første hvirveldyr og kæbelyse fisk, de kom til, og det var også muslinger. Derudover blev der også de første landplanter, men der kom også en masseuddøen af mange arter, som uddør til sidste perioden. I havet der forsvinder faktisk simpelthen ca. 60% af dyrene i havet. Og så når vi så til Silur, som er fra 438 millioner år siden til 408, hvor hvirveldyr, så dyr de kommer på land, og de er forfædre til edderkopper og skolopendere. Og de første fisk, de får så kæber.
og koralrevet det opstår. Ja. Så kommer vi til Devon, som er fra 408 millioner år siden til 360 millioner år siden. Det her, man begynder at få insekter og andre leddyr, og der kommer benskelet i fisk, men der sker også en masse uddøen. Så den sådan lidt, der er rigtig meget, der dør. Den næste periode, den hedder kul, og den går fra 360 millioner år siden til 286. Og her begynder de første hvirveldyr at komme på land, og mange insekter begynder at dominere på land også. For eksempel er der guldsmede, der har et vingefang på op til 75 cm. Der kommer mange flere tropiske klima, og store skove dominerer også, hvordan vores land ser ud. Ja, så er vi for 286 år siden, hvor det er Perm, hvor superkontinentet Pangea også er. Og her er det så pattedyrlignende krybdyr, som dominerer meget, og der er en masse uddøen, hvor mange arter de uddør til sidste perioden, og i havet der forsvinder ca. 90% af dyrene deri. Så kommer vi til Trias, som er for 248 millioner siden, og det her er de første dinosaurer kommer til, de første skildpadder og de første primitive pattedyr. Ja. Så kommer Juraperioden, som strækker sig fra 213 millioner år siden til 144 millioner år siden. Det er her, at dinosaurerne dominerer rigtig meget, og der kommer nåletræer, som kommer til at fylde rigtig, rigtig meget af vores areal. Og så kommer de første primitive fugle også. Den næste periode er kridtperioden, som foregår fra 144 millioner år siden til 65 millioner år siden. Det er virkelig her, hvor dinosaurerne har deres storhedstid. Der kommer også krokodiller og fugle, som vi kender dem i dag. Der kommer blomster på jorden, og de første moderne pattedyr, som har en moderkage, kommer også til i den her kridtperiode. Dinosaurerne de uddør så i slutningen af den periode her. Ja, og så har vi 65 millioner år siden til 2, hvor det er tertiær. Kontinenterne de ligger nu, som de gør i dag. Og pattedyrene de udvikles til mange forskellige arter. Der bliver altså skabt mange fugle og mange insekter, og der bliver bredt sig store græsområder, hvor man ser græssende dyrearter. Og her opstår så også de første aber, og de her første aber, de er jo så med til at gøre, at der kommer en opretgående abelignende forfader til mennesket, som er cirka 5-6 millioner år siden. Og så når vi så til den sidste, hvor det så er for 2 millioner år siden, hvor vi når til kvartær. Og det er jo så menneskets tidsalder, hvor vi også har menneskets forfædre. Og det her tidspunkt, der var klimaet meget skiftende i forhold til nogle tidspunkter, hvor der er istid, og der bliver så udviklet og spredt det moderne menneske for cirka 120.000 år siden.